Sig hej til YouTube. Nej. Nice, Naja. Hej og velkommen til Nice Naja. I dag der ser jeg lidt underlig ud. Det gør jeg så mange gange. Men i dag der ser jeg måske lidt mere underlig ud, end hvad jeg plejer at gøre. Det er simpelthen fordi, at i dag på BG, der har vi oktoberfest. Og til jer, som ikke lige ved, hvordan en tyrolerpige ser ud, så vil jeg lige vise jer det. Sådan her. Sådan ser jeg så ud. Jeg har også lige sådan en ølkrus her. Skål! Så har jeg også en anden nyhed til jer alle sammen. Mig og Hanna Vitrup, vi vil lave en video sammen. I den video, der skal vi udsættes for nogle mærkelige ting. Og det skal I bestemme, hvad vi skal udsættes for. Så I kan skrive ned i kommentaren, eller I kan skrive ind på den fanside, der nu er blevet lavet. Så vil vi tage nogle af udfordringerne op. Jeg håber, I rigtig gerne vil være med. Det kunne være super sjovt, hvis I gad at skrive en masse ting. Så ja. Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß. Oktoberfest! Ja. Vi skal have pølse! Hvad skal vi have? Pølse! Vi skal op have oktoberfest! Øl, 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 øl. Og der er kødt, og det er mega hyggeligt. Og vi er klædt ud, drenge der, ikke? Så der er super god stemning. Og Nice Naja er klar til noget pølse og alkoholfri øl. Hvor fuld er du fra 1 til 10? Jeg tror, jeg er 102. Der skete det, at